Det er sommer. Solen skinner, og jeg befinder mig lige der, hvor jeg allerhelst vil være, på en lang strand sammen med min kære. Befolkningen den blæser op til boogie, og du lægger dine hænder på mine skuldre. Mit hjerte de bulrer, jeg trækker vejret hårdt. Jeg håber ikke, at aftenen den bliver alt for kort. Vi skruller med på melodien, og vi drikker en tår af den lidt for lunkende flaske med hvidvin. Klokken er 6, og det er det eneste, vi har i hovedet. Dit hår bliver rodet, og jeg elsker den måde, hvorpå din stemme bliver grødet. Du spørger mig, om jeg vil med op i kilderne. Men jeg synker i sandet, og jeg vil hellere en tur ud og svømme i vandet. Fiskene de er brandflotte farver, og vi snaver, og vi graver gamle minder frem. Du spørger mig, om jeg vil med dig hjem. Men vandet det bliver ligesom sandet, og jeg synker videre. Hjertet det hamrer og buller, og mine talegaver og min selvtillid de smuldrer. Jeg kan ikke bære den boogie på mine skuldre, jeg ender med at gå alene hjem i seng. Mit navn det bliver til Svend, og jeg sveder som et svin. Jeg skulle aldrig have drukket af den vin.